se, hvad vi lige har fået i vores ankomst. Koh Samui. Wow. I know, it's like... Yeah. Hello. Ej, og nu har I fået kokosnødder. Så lækkert. Prøv lige at se paradis, det er. Altså, what? Jeg kan slet ikke forstå, at jeg er her. Så smukt. Så er der mad. Mere mad. Jeg har ikke noget ost på. De har ost på deres. Looks so nice. Nu skal vi lave batik-tøj. Kommer vi til at lære sådan her. Meget spændende. Lidt af en udsigt, vi har os her. The view is divine. Kæft, det er flot. Det er helt overdrevet. Så kunne mit ansigt være med i vloggen. Jeg simpelthen var hævet efter den her flyvetur, så jeg ville gerne lige vente til at gå i bad. Fordi det lignede virkelig uskidt æblegrød. Det gad jeg bare ikke at finde. Men nu har jeg fået et værelse, og jeg tænkte lige at give en lille room tour, fordi det er ret vildt. Og vi skifter til bikini, fordi mig og pigerne skal ud og skyde nogle billeder, tror jeg. Men man kommer ind her. Så er der et spejl. Så er der et kæmpe badeværelse. Rosekabine. Spejl. Toilet. Så jeg har selvfølgelig stillet alle mine Yao Beauty-produkter nok med til et år. Altså hårprodukter, hudpleje, solcreme, aloe vera, make-up. Så jeg tager en masse fine sko med. Jeg har lige pakket mit tøj ud nu, det ligger stadig dernede. Så er jeg i gang med at putte gårdsdagens vlog op på... Okay, det kunne den ikke finde ud af det der. Se, der står den først kommet ud af den 2 timer og 10 minutter. Det gider jeg simpelthen ikke at vende på, altså. Men det må lige være, hvad det er. Nå. Tilbage til turen. Seng. Og så herude har jeg fået min helt egen balkon. Med en rimelig fed view her. Det er så flot der. Virkelig pænt. Virkelig pænt. Men jeg har med de andre piger, de er pisse søde. Så det er jo godt. Så nu skal vi lige skrive de her billeder, og så skal vi... Hvad hedder det? Spise middag på stranden senere. Det bliver ret sjovt, tror jeg. Så nu prøver jeg lige at finde ud af det her internet, og så så ses vi bare senere. Vi er lige ved at skyde billeder. Nu ligger lige i sengen. Jeg er mega træt. Jeg var nærmest ikke sovet i nat, eller i dag, eller hvad fanden man siger. Klokken 11 var op i mit hoved, men det er klokken 4 her. Men lige om lidt skal jeg ned en massage. Det glæder mig meget til. Ja. Så nu skal jeg bare lige sidde og se på de her billeder. Og læg et af dem op. Det var måske de bedste 90 minutter i mit liv, jeg længere har haft. Det var så lækkert. Nu har jeg lige været bad. Og nu ligger den der YouTube-video op fra i går. Ja, så skal jeg make-up på, og skal ud og spise på stranden. Jeg kan prøve at se, hvordan lyset det er blevet nu. Det er virkelig flot. Det er sådan blevet helt mørkt og pænt. Mørkt og pænt. Kan man sige det? Og jeg er stadig sindssygt varmt. Det er lidt lyserødt. Jeg er fan. Så har jeg gjort mig klar til middagen. Jeg har taget den her gamle sag på fra Red and Bow, tror jeg nok det hedder. Jeg kan lige prøve at se, når jeg er spejlet. Den er meget gennemsigtig. Men det gør jo ikke noget, når vi skal på stranden. Og så tænkte jeg faktisk bare at tage klipklapper på, som jeg så havde en mulig høje sko med. Men du kan jo ikke høje sko på stranden, vel? Ligesom. Jeg ved ikke, om den fokuserer. Og så den her perletaske fra Mango. Og ja, det er outfittet. Det er sindssygt varmt udenfor, men det er blevet helt belragende mørkt. Jeg tror ikke, jeg kan kun se min refleksion nu. Det er helt mørkt nede på stranden, så det er jo lige meget værd med at tage på. Men it's all for the Instagram, you know. Så ja, det er den, der er smuttet. Og I kommer selvfølgelig med. Prøv lige at se, hvor vi skal sidde og spise henne. Midt her, ude på stranden. Altså, man kan slet ikke se, hvor smukt det er på kameraet. Helt vildt. Se, vi har fået en fin lille sølv menu, som man kan åbne. Nu åbner den lige sammen med jer.
Vi skal have så mange lækre ting. Lakse tatar og bøf og jeg ved ikke hvad. Så nok tage billeder og videoer af det hele. Og der er så smukt. Helt vildt. Der var en virkelig god dessert. Sådan nogle sticky rice. Man lige kan posere. Der var den. I love to do it, but I'm so stiff. Hello, ladies and gentlemen. Klokken den er... Jeg ved faktisk ikke, hvor min telefon er gået ud. Klokken den er 10, tror jeg. 10:30 måske. Jeg kan godt lige være ærlig og sige, at... jeg skal lige nys. Jeg har fået lidt meget vin. jeg er ikke fuld. Jeg kan bare godt mærke, at jeg har fået vin. Men jeg tror, varmen gør, at man ikke rigtig kan mærke, at man har fået alkohol. Nå, anyway. Det er vel noget skønt dag, men jeg er simpelthen også så træt i dag, så jeg føler ikke rigtig, at jeg har filmet nok. Og jeg føler ikke rigtig, at jeg har sådan noget, fået det koncept ind over bloggen. Men det der ligesom er... jeg tager lige min kontaktlinse ud. Det er ligesom er sket i dag, det er, at vi ankom til hotellet, og så er ham, der er hotelchef for det her Hans & Søge Hotel, som er et fuldstændig vanvittigt 5-stjernet hotel. Han har ligesom været vores guide hele dagen og fortalt os omkring Thailand og Koh Samui og det her butikhotel. Og hele vores tur, jeg kan lige nemlig ikke opleve de her biodata-renser. Hele vores tur han startede med, at vi fik serveret sådan noget kokosnødvand. Og det har jeg faktisk aldrig smagt sådan direkte fra, fra kokosnød. Det var fandme lækkert. Og der er helt vildt meget protein og gode sådan, stoffer, du bruger. Eller du kan... Okay, det kunne jeg ikke klare. Nutrition, hvad hedder det? Der er i hvert fald nogle gode ting i, hvis du er syg, og jeg har været sådan lidt småforkølet på vej herned. Og jeg har drukket 3 af de der kokosnødhaløjer i dag, og jeg føler, at det er gået væk. Okay, jeg lyder meget fuldere end jeg, men det er jeg altså ikke. Det er jeg ikke. Nå, nu er det i gang med at fjerne det her make-up, og i morgen, der skal vi op og dyrke yoga kl. 6:30, men det er sådan, man må selv bestemme, om man må komme. Og i og med, at jeg kun har fået 3 timer søvn de sidste 27 timer, så kan jeg godt mærke, at jeg måske ikke lige helt ved, om det er noget, jeg kommer til at være med til. Men så kl. 10:30, så er der endnu en spa-session. Og så kl. 1, så skal vi spise på en ret fancy restaurant. Og så fra kl. 1 til kl. 6 er der ikke nogen planer. Så der kan vi tage ind og arbejde og tage billeder og bare nyde det. Og så... skal vi til sådan en fisherman village, en fiskerby, og så skal vi spise på en ret fancy restaurant. Og det bliver ret godt i morgen. Så det er en god dag, eller det bliver en god dag, hedder det. Og bagefter Biodama, så går jeg med den her Glossier Cleansing Milk Water. Milky Jelly Cleansing Conditioning Face Wash. Wow, nu kan jeg lige stå der, mens jeg næsten hele ting. Så bruger jeg den her Glossier Super Bounce. Og ja, Glossier videoen kommer altså først ud, når jeg er tilbage i DK. Der var nogle problemer med at få den filmet og i tid og sådan noget, så den kommer snart. Og alle produkterne, de er det værd. Men så mens at den lige suger ind i huden, så børster jeg lige mine tænder. Jeg troede lidt, at jeg måske kunne få noget farve hernede, men det er måske allerede lidt overambitiøst, kan jeg godt mærke. Måske mit hår kan blive lidt lysere. Det kan jo være. Nå, så efter min øjencreme går jeg ind med Estée Lauder Advanced Night Repair. Så sådan her. Og den gør altså virkelig huden flot. Den kan bruges i alle aldersgrupper. Om du er 18 eller 44, så er den virkelig guldblå. Og noget, der er ekstra godt, det er de der kapsler, man kan få. Så skide dyre, men de virker virkelig godt. Jeg havde dem på et tidspunkt at teste, men nu synes jeg alligevel, de er lidt for dyre. Så er der deres foliemasker, sådan nogle søndemasker, med, hvor der faktisk er en halv af de her. Det her er jo en, tror jeg faktisk, en rejsestørrelse.
Hvilket vil sige, at det er sådan en hel en af de her i deres masker. Fuldstændig sindssygt. Det koster 780 kroner for 4 af dem. Nu åbner den her creme 2 gange. Så bruger jeg La Mer's originale creme, og du skal seriøst kun bruge sådan her eller sådan noget. Det er næsten for meget, tror jeg. Så tager jeg til sidst deres Eyebrow Renewing Serum, også fra 1-2. Og putter i brynene, og det føler jeg faktisk har gjort lidt. Jeg føler i hvert fald, at der er sådan flere hår, der kommer frem, eller hvad man siger. Okay. Så det er ret nice. Nå. Det var alt for hudplejerutinen, damer. Nu ligger jeg mig over sengen og klipper den her. Jeg lover, at der kommer lidt mere indhold i vlog i morgen. Jeg har bare været så træt i dag. Men ja. Det er, hvad der er blevet til i dag. Jeg håber, at I stadig synes, det var hyggeligt at se med. Og så ses vi bare igen i morgen. Hej venner!